Hej. På vores loppemarked havde vi for nylig besøg af en tysk familie. På et tidspunkt så jeg faderen søgende gå rundt og spørge, hvor er de unge? Så var de jo i gang på min skole og plattysk for at hjælpe kunden bedst muligt, for jeg forstod, at han søgte en mælkejunge. Von unserem eingeladen Mumu haben wir ein Überschuss Mädchenjunge zum nur 150 Euro. Og die Preis ist mit Moms. Nå, men det var så ikke en mælkejunge, han søgte. Det var i stedet hans 12-årige søn. Det forstod vi efter nogle fakta og nogle forskellige gloser. Hvor vi fandt en 12-årig søn. Ham fandt vi på udsigten. Han havde fundet en 50 centiliters Krænkerup Doppelbock i køleskabet, som han var i gang med at kævle. Jo, tyskerne de er kvalitetsbevidste. Velkommen bei Nystervej 32 in Maribo. Hej igen. Jeg glemte at sige, at Lejlas Loppemarked selvfølgelig har åbent hver weekend, og weekenden det er for os fredag 12-18, lørdag 10-17 og søndag 10-17. Velkommen på Nystervej 32 i Maribo.